Resident Evil med samurai og dæmoner. Hvorfor hørte jeg ikke om det om noget før? Hvornår var det udkom? I 2001? Jamen altså, hvordan gik jeg glip af den serie? Ja, Onimusha er faktisk fuldstændig forbi mig. Og jeg kan slet ikke se serien. Det er først et par år tilbage, jeg blev bekendt med Onimusha. Og det er faktisk lidt ked af. For jeg elsker de gamle Resident Evil-spil. Og alt, hvad der minder om Resident-spillene, har jeg spist og brugt dengang. Men nu har jeg endelig haft mulighed for at spille Onimusha Warlords Remaster. Den første og hurtige sammenligning er som nævnt de klassiske Resident Evil-spil. Fordi det er fastlåst kameravinkel, tank controls, safe stations, en smule svært med lidt gys. Selvom det ligner Resi-spillene i første øjekast, spilles det dog en hel del anderledes. Og jeg er fristet til at sige, det minder mere om Dark Souls og Nio i dag end noget andet. Forbedringerne i denne remaster er, at du kan vælge imellem, om det skal være i 4:3 eller i 16:9 skærmformat. Du kan også bruge analogpinde til 360 grader styring, og der er et helt nyt soundtrack. Capcom har altså ikke pillet i gameplayet, og grafikken er stort set kun skaleret op til 1080p, så det er næsten det samme spil, som det blev udgivet i 2001. Men grafikken kan godt virke ret rå, da den bare er blevet opskaleret, så det er altså 2001-grafik smidt ud i 1080p. Men man vender sig heldigvis til det undervejs. Jeg må indrømme, at jeg blev ret hurtigt vild med Onimusha. For nogle virkelig fede miljøer, man kæmper i. Lige fra et gammelt japansk borg til en grotte med skjulte hemmeligheder. Til tider kører Onimusha en virkelig bladret stil, når de bruger de faste kameravinkler. For prøv at se det her kamera skud til en bosskamp. Virkelig fedt. Jeg kan også forstå, at det gamle Game Trash crew var ret vildt med Onimusha-spillet. Hvad fanden er det? Omgivelse i historiefortælling er ret vigtigt, når man bruger de faste kameravinkler. Og Onimusha fortæller mange ufortalte historier i baggrunden, og man lader fantasien løbe løsk, og kommer selv op med historier, og hvordan disse soldater er blevet slået ihjel, osv. Hvis jeg havde en tidsmaskine, ville jeg gå tilbage til år 2001 og sige til mig selv, Lasse, tag og spil Onimusha, du vil blive vild med det. Og det blev jeg også. Og nu håber jeg bare lige på, at der vil komme et nyt Onimusha-spil i fremtiden. Jeg krydser fingre.